Book 2 57 Hos lægen. Hos lægen. Jeg har en tid hos lægen. Jeg har en tid hos lægen. Jeg har tid klokken 10. Jeg har tid klokken 10. Hvad er dit navn? Hvad er dit navn? Tag plads i venteværelset. Tag plads i venteværelset. Lægen kommer snart. Lægen kommer snart. Hvor er du forsikret? Hvor er du forsikret? Hvad kan jeg gøre for dig? Hvad kan jeg gøre for dig? Har du smerter? Har du smerter? Hvor gør det ondt? Hvor gør det ondt? Jeg har altid smerter i ryggen. Jeg har altid smerter i ryggen. Jeg har tit hovedpine. Jeg har tit hovedpine. Jeg har nogle gange mavepine. Jeg har nogle gange mavepine. Tag tøjet af overkroppen. Tag tøjet af overkroppen. Vær sød at lægge dig på briksen. Vær sød at lægge dig på briksen. Blodtrykket er i orden. Blodtrykket er i orden. Jeg giver dig en indsprøjtning. Jeg giver dig en indsprøjtning. Jeg giver dig nogle tabletter. Jeg giver dig nogle tabletter. Jeg giver dig en recept til apoteket. Jeg giver dig en recept til apoteket.